Træerne fældes om vinteren. Vinteren er en travl tid i skoven. Her står træerne uden blade, og der er ikke så meget saft i træet. Derfor er det lettest at fælde træer på denne årstid. Det er nu ikke alle træer, skovfolkene fjerner. De træer, der skal fældes, har fået sprøjtet et farvet mærke på stammen af skovfoden. Når en del af træerne er fældet, bliver der mere plads til de træer, der er tilbage. De får mere næring fra jorden og kan bedre vokse.